Se der, de kravler ned i hullet her. Goddag, goddag. Pænt her. Hej, hej, hej. Prøv lige at se, der er der myldretid. Så har de lige sådan en landingsbane her. Jamen, jeg var lige nødt til at filme den her, Bamse. Ej, der er mange. Ej. Hold da op, hold da op. Og de er lige så hurtigt ude igen.